5 point polish-metoden er en systematisk måde at påføre CND shellak på. Denne påføringsmetode vil hjælpe dig med at opnå ensartethed og hastighed. De 5 trin i 5 point polish-metoden er følgende. Forsegl først den frie kant. Og efterlad så en dråbe på neglens midte, som du forsigtigt skubber op mod neglebåndet. Derefter lakerer du venstre side. Højre side. Og gentager og forfiner overfladen for at opnå et jævnt lag. Hvis du følger metoden, sikrer du dig et ensartet resultat hver gang. Gentag den samme proces med de 2 lag farve og topcoat. Farvelagene skal ligges tyndt, så det er okay, hvis det første lag ikke dækker helt. Start med en shellac basecoat efter eget valg. Start med et tyndt lag basecoat. Den originale giver dig 2 ugers holdbarhed. Wear Extender kan holde i op til 3 uger. Her i 10 sekunder i CND LED-lampen ved at trykke på knap 1. Herefter påføres 2 lag farve. Påfør dem i 2 tynde lag med 5 point polish-metoden. 1 minut på knap 2S. Vælg en topcoat ud fra behov og påfør den i et tyndt lag. Her i 1 minut på knap 3. Fjern topfilmen med 99% isopropylalkohol. Et lille pro-tip for at opnå den ultimative glans er at vente 60 sekunder efter endt hærdning med at fjerne topfilmen. Når det er tid til at fjerne shellac, skal du mætte remover-wrappen med Awfully Fast. Fold wrappen omkring fingeren og stram til. Indstil timeren på baggrund af den anvendte topcoat. Masser og drej wrappen af, mens du trækker den af fingeren. Se produktet løfte sig fra neglen som en sommerfugl. Shellac med Express 5 topcoat tager 5 minutter at aftage. Original, effekt topcoat og no wipe tager 8 minutter. Og Duraforce tager 15 minutter at fjerne på grund af sin styrke. Fjern eventuelle produktrester med en wipe fugtet med Awfully Fast. Påfør solar oil.